show. OMG, I for lækre. Ligesom at du aldrig dør. Du betyder så meget for mig. Hvis du dør, dør jeg. Høj, hvad fanden laver du? Jeg laver revy. Hvad er det her for et shit show? Folk skulle da godt høre, at det er Julia, der synger playback. Julia, kom nu her. Ja, men nu hvor koret er blevet sparet væk, så tænkte jeg, at jeg ville træde til. Så nogen skal synge for en dans. Lidt hvad? Ja, det er fordi den magtfuldkommende regering har gjort os til at trætte møbel til revyen væk, så det er faktisk kun også rent instruktører og bandet og Søren, der er tilbage i år. Altså, hvis vi skulle spare, hvorfor hedder vi så beholdt Søren? Hvem er det, der siger, at vi skal spare revyen væk? Jamen, det er den socialdemokratiske boksepude og resten af den magtfuldkommende regering. Men bare roligt, vi får lov til at holde en allersidste revy. Det er jo helt stort, det I siger. Hvem er den socialdemokratiske boksepude? Mads, har du aldrig hørt om den socialdemokratiske boksepude? Du har for regeringen altid sender i deadline eller for tæt på sandheden, hver gang der er de problemer. Ja, regeringen, de vil bare gerne have, at vi skal ud og arbejde og rent faktisk færdiggøre vores uddannelse. Det tror jeg nok lige skal lidt længere ud på landet med. Jeg ved, den er god nok. Jamen, der er selv protektor til at forklare om det. Byd velkommen til! Årets protektor! Kære statskundskabsstuderende på Aarhus Universitet, det er en stor ære og fornøjelse for mig at få lov at være dette års protektor til julerevyen. Det er selvfølgelig en stor ære, fordi jeg er forhenværende studerende, men en endnu større ære, fordi dette års julerevy jo bliver den sidste. Som vi ved, har vi en magtfuldkommen bred regering med et absolut flertal, og vi har et mål for øje rent politisk. Det er arbejdskraft, arbejdskraft, arbejdskraft. Derfor har vi besluttet at lave meget kraftige besparelser på universiteterne, og det kommer til blandt andet og måske primært at gå ud over jer. Vi har tænkt os at afskaffe julerevyen, vi har tænkt os at afskaffe kantinen, vi har tænkt os at lukke toiletterne, vi har tænkt os at skære så drastisk ned på statskundskab, at halvdelen af jer bliver smidt ud. De af jer, der bliver smidt ud af studiet, I kan vælge mellem to muligheder. I kan enten blive sosu-assistenter eller tømrere, og dermed få jer et rigtig hæderligt arbejde, når I er færdige. For den handylærer, som får lov at fortsætte på studiet, der har vi skåret undervisningen ned til en toårig uddannelse. Det gør vi, fordi vi gerne vil have mindre sociologi, mindre idéhistorie, mindre IP, i det hele taget mindre pjat. Det bliver en uddannelse, som primært kommer til at fokusere på statistisk metode og økonomi. I kommer til at kunne se frem til nogle hårde år. Til gengæld kommer I hurtigt ud på arbejdsmarkedet. Selvfølgelig nok til nogle jobs, som er relativt kedsommelige, men der må huske, at arbejdet ikke behøver at være lystbetonet. I arbejder for staten og ikke for noget som helst andet. Derfor synes jeg, at vi skal møde en sidste fri aften. Der vil sikkert være forskellige holdninger, til det er der kun et at sige. Lev med det. Det gider jeg simpelthen ikke at være med til det her. Nu brænder vi det budget af. Kom, piger!
mine damer og herrer, og velkommen ombord på regeringen. Vi letter nu fra rødt flertal til destination over midten. Den estimerede flyvetid er 4 år, gerne 8. Før vi letter, bedes I pakke jeres møgsager og klimaambitioner forsvarligt sammen. Vi vil nu demonstrere, hvordan man strammer indrejsereglerne og de offentlige budgetter. Disse stramninger gælder selvfølgelig ikke vores premiummedlemmer. I kan i stedet lokalisere jeres skattelettelser under sædet foran jer. Hvis du ønsker at forlade regeringen, har du 3 muligheder. Mulighed nummer 1. Få en toppost i NATO. Mulighed nummer 2. Gå ned med stress. Mulighed nummer 3. Skriv til mindreårige partifæller. I et nødstilfælde vil din telefon droppe ned fra loftet. Husk altid at slette dine egne sms'er, før du sletter andres. I tilfælde af turbulens vil du blive degraderet til økonomiminister. I det meget usandsynlige tilfælde af et mistillidsvotum, kan du finde en højtstående direktørpost i lommen foran dig. Hvis du rejser med nogle skandalesager, så lad venligst være med at udløse disse, før du er ude af regeringen igen. Hvis du ser en flygtning af ikke-vestlig herkomst, så blæs i fløjten. Så foretager vi en nødlanding i Rwanda. Der vil på denne rute ikke blive serveret varme videre. Lev med det. I vores snart tilkommende regering. God rejse.
dermed får du endnu en beføjelse over instituttet. Nej! Du får lov til at ansætte en kvinde. Yay! Nej! Fuck! Det er kraften med løgn. Jeg har været der siden dag 1. Ja, du har så. Jeg skal ikke på fucking solo, mand. Kom, dreng, vi smutter. Andrea, hvorfor er det nu, at vi laver en podcast? Jo, Kai. Det er fordi, at DR hellere vil bruge budgettet på Løvens Hule. Nå. Men hvor er det dejligt at se dig, Andrea. I lige måde fede, Kai. I dag skal vi to vende verdenssituationen stort såvel som småt. Stop lige. Hvor er min popcorn? Der står i min rider, at der altid skal være popcorn. Ingen popcorn, ingen podcast. Det er sjovt, du spørger, Kai. Det er faktisk, hvad vores første nyhed handler om. Handler det om popcorn? Det lyder som en ret god nyhed. Nej, fordi der er ikke flere popcorn. Hvad? Er der ikke flere popcorn? Det er ham der, den flotte nede fra Rusland, der rider på heste. Hvad er det nu, han hedder? Mener du ham? Putin? Ja. Putin. Prinsen på den hvide hest. Ja, det er ham, der har taget alle popcornene. Hvad har han? Europas popcornkapper er tomt. Han har taget dem alle med til sit palads. Jeg hader Putin. Ej, rolig nu, Kai. Jeg vil kraftedeme ikke være rolig. Ja, det næste vi skal til er
Jeg har også hørt det. Sofia? Sofia! Vent, stop! Nej, du tager min telefon! Sofia, det er vigtigt, at du lytter til mig. Jeg er dig fra fremtiden. Se på mig! Se, hvad det ender med! Fuck, hvor nice. Ej, hvad arbejder vi så som? Er vi blevet departementschef i Finansministeriet? Nej. Er vi blevet generalsekretær i NATO? Er vi blevet statsminister? Hvad laver vi så? Okay. Vi arbejder for Kirkeministeriet? Nej, det er meget værre. Nej. Det er vel ikke. Godmorgen! De må ikke vide, at jeg er her. Jeg kan ikke klare flere mus-samtaler. Sofia, du skal lytte til mig nu. Det går kun én vej herfra. Du bliver ældre, hurtigere end du tror. Først får du et studiejob. Her møder du din kæreste. Du frier, I vil gerne få din lejlighed. Det er skønt. Men så bliver du nødt til at tage et boliglån. Og før du ved af det, er dit studiejob i Norddjurs Kommune blevet til dit rigtige job, og pludselig er du blevet forfærdet, og så er det din karriere, og så kommer du aldrig ud af fra Sofia. Flyt, mens du er. Vi ændrer verden gennem bistand eller institutioner. Bedste viser, tager vi sammen og har de største visioner. Vi har fået job og sidder nu på en kommune og kigger. De burde ikke være
gjort. Vis dem noget Pape Power. Du kan godt komme med i PF. Kom så! Hey, lykke, Lars. Hvad er chancen for, at du tager overskuddet fra faglig dag og bruger det til et jakkesæt med PF-logo? Åh, nu kæft, Engel. Slag, mand. Ja, slag. Hey, hvad så, bror? For helvede, Pape. Det er privat, Lars, tak. Ja, undskyld, Lykke. Jeg mener Lars. Det er fordi, jeg tænkte på, må jeg være med i PF? Du prøver hver evig eneste år. Du har ikke format til PF. Jeg mener, skrid ind i PV. Nej, det mener jeg. Skrid. Hvad Engel? Kasse. Nå, ja, så må vi prøve PB. Nøj, hvor er der godt nok hyggeligt herinde i PB. Her er det så godt nok dejligt, der er kaffe og selvfødende. Men gud, har I set det? Det er jo Pia Olsen Dyr. Hej Pia, hvordan er det, man søger som aktivist i PB? Hvad nu? Vil du gerne have kaffe? Ja, okay, det kan vi godt finde ud af. Altså, vi har ikke flere engangskopper, men du må låne nogle af de her super fede PB-kopper. Nå, Pia, det er bare, jeg tænker på, hvordan er det, man søger som aktivist? Pia, vil du nok lade være med at ignorere mig? For helvede, Pape. Kender du overhovedet nogen i bestyrelsen? Nej. Det tænkte jeg nok. Jeg ved ikke, hvad du havde forestillet dig. Ved du hvad? Prøv at tage over til jul. De lukker alle ind. Ja. Så hvis de gider lukke dagen efter dig. Det er godt nok svært at finde venner, hva'? Så må jeg prøve jul. Nøj, her dufter så godt nok dejligt af stegt flæsk og lort. Og det er lige mig. Det hedder Gyllesfærgen. Duften af Danmark. Hej Inger Støjberg. Jeg hørte, at der er ventegaranti i jeres forening. Ja. Kom herind. Her er alle julens venner jo velkomne. Julen, det er jo danskernes fest, som I ved. Så lad os se, om du er en ægte ven. Hvad er det største problem i Danmark lige nu? At gudstjenesten kun var en time. Nej. Nå, Afrika... Ja. Jeg mener Grønland. Nej. Og er det meningsmålingerne? For helvede, Søren. Det er sgu da muslimerne. Som altid. Altså, de kommer her ned fra Mellemøsten af, og så kommer de og ødelægger vores dejlige danske jul. Men er Jesus ikke også fra Mellemøsten af? Ud, din lændere! Hvor skal jeg så gå hen? Pæbemand, tag til Minopol. Ja. Pæbemand, tag til Minopol. Hvad bliver der sagt? Tag til Minopol, og det skal være i dag. Tak skal jeg have. Minopol lyder som et sted, hvor de tager imod alle slags. Det er lige noget for mig. Ja gud, Lars Borg, Jeppe Kofod, hvad laver jeg her i Minopol? Det er sgu da Mandopol. Foreningen for privilegien hvide mænd, men ægte penis. En ægte stor penis. Stor pikke? Det har jeg ikke hørt om. Til gengæld har jeg hørt om ASU, Akademiet for talentfulde unge. Er det ikke sådan noget for rigtige mænd som os? Jeg ved det ikke, men jeg synes, vi skal gå ind og tjekke det ud. Hej, drenge. Grib en snobrødspind og sæt jer ned og vær med. Så Geir. Hvad laver du her? Og alle pigerne? Kvinderne. Her i vores forening, der eksisterer køn slet ikke. Her mødes vi across the universe og dyrker de ting, der giver os ro i kroppen.
komme her og få varme. Jeg ved, hvordan det er at blive forladt af alle omkring. Torsten, hold om mig. Emma? Det var fordi jeg tænkte lige på noget. Jeg tænkte på, jeg kunne faktisk godt lidt tænke mig at prøve at være med i koret. Må jeg gerne det? Så er du kapelmester. Ja. Ej, ved du hvad, det duer simpelthen ikke. Ej, nå. Okay, fint nok. Things haven't been quite the same. This haze and the whole race, babe. It's only been a couple of days and I miss you. Nothing really goes to plan. Stuff you told me to break a countdown. I'll do anything I can to help you through. Du har fået fat i den forkerte. Nå. Hvordan er hun så ud? Hej. Hej. Du er Mathias. Hej. Hej. Ja. Er du blevet klippet? Jeg synes ikke helt, jeg kan genkende dig fra dine billeder på Tinder. Nej, du kan nok også noget mere tøj på, end du har på din profil, hva'? Ja, altså, Tinder er jo et ret heteronormativt sted, og jeg går meget op i at afseksualisere kvittekroppen, så jeg prøver lidt at lave et statement. Ja, spændende. Jeg tror godt, jeg har læst om på Reddit en gang. Gud, hej Mathias. Hej, tak for sidst. Ja, okay. Hvad er det nu, du læser til daglig, Flora? Faktisk så vil jeg foretrække, hvis du kalder mig Aurora Flora. Det har min numerolog sagt passer bedst til min energi. Ja, jeg elsker en pige med god energi. Sådan en frisk pige. Men du læser også på uni, ikke? Jo, BSS, OA, det må erhvervsøkonomi. Det er min far, der altid har sagt.
er vigtigt med en uddannelse, man kan bruge til noget, så man ikke ender ligesom de der humanister oppe i Nobelparken. Jeg har ikke skidt at lave, altså. Hvad er det, du vil læse? Jeg læser nordisk. Nordisk op i... Ja. Der er en bænk ledig, skal I sætte os? Så er nemlig så sådan en lækker IPA med til mig, og en Breezer Raspberry med til dig. Så det er sådan noget, piger, I kan slet ikke stå for det, ikke rigtigt? Så faktisk så kan jeg virkelig godt lide øl, og da jeg gik på højskole, der lærte jeg en del om at brygge øl. Højskole, ja. Det er det. Har du så haft sådan en girl rooming experience? Altså, nu er køn og seksualitet jo et spektrum, så jeg tror, det er ret vigtigt. Der er godt nok meget snus. Ja, det er bare så meget bedre at ryge. Du ved, det påvirker ikke dine lunger, og altså fordi jeg får ikke røg ned i lungerne, ikke? Det er virkelig smart. Ja, og min tante har slet ikke kommenteret på det nu. Har du ikke hørt om, hvad der foregår i Israel? Det er virkelig godt for min psyke også. Altså, jeg bliver i hvert fald helt urolig, når jeg ikke får det, ikke? Ja. Så faktisk så, da jeg gik på højskole, der lærte jeg en del om sådan nogle alternative afslapningsøvelser. Det kan måske hjælpe på din energi og din aura. Aura? Og du kan roer for noget? Jeg tror også, jeg skal hjem nu, faktisk. Nej, sorry, jeg var ikke vant til det fint at spørge, men det er også været skide hyggeligt, så vi gør det bare. Nej, jeg skal hjem til mit college-liv. Vi har fællesspisning i aften. Fællesspisning? Det vil da så gerne med til. Okay, hvis du nu går derover og henter din stykke, så venter jeg bare lige her. Ja, det tager lige 2 minutter, ikke? Ja. Flora, hvorfor løber du? Flora!
Bare en sang. Stop nu. Nej. Du er så fucking træt. Jo, så det var noget sommertid. Der kunne vi bare fortælle om en mand, der alene vil klare opsejladsen. En mands kamp mod uret og bajerne. Så fuck alle de andre fakulteter. Fuck jeres eget fakultet. Sommer, han tager fandme hele pisset selv. Så lyt. Til Aarhus og blev en stjerne. Lægten der fik gratis sommer, det er den har marvet. Lægten som der altid tager det ekstra lidt for havet. Alt der tager det er fjenden, hvis han er der på pækken, når han er kommet for at tage det givet igen. Sommer kan vinde og selv alene. Sommer er billig, sommer er sindssygt. Og ligesom bedste, vi tror vi bedste. Så i kaske, sommer er vand. Sommer kan blive, kan dominere. Hurtigt som blæsten, vi tror I bedst, men bumser i kasket, sommer er vanvid. For sommer han er motherfucking hurtig. Ej, ved I hvad? Det gjorde den også herovre. Ej, piger. Cyklus dag 3? Ja. Run the world. Girls. Hej og velkommen til Alternativets første mandefri gruppemøde. Vi savner selvfølgelig torsdag, og det var også synd, at jeg skulle gå ned med stress. Men nu er vi et skridt tættere på et mandefrit folketing. Og kapitalisme op i mit åbne ansigt. Seriøst, Therese, kan du ikke huske, hvad vores spirituelle coach sagde efter konflikten på folkemødet? Seriøst, vil man malke den mere? Flet yvret, Therese. Du har ikke tale frisbee. Lad være med den frisbee. Okay, nu kan vi ikke tykke drøv længere. Jeg synes, vi går tilbage til dagsordenen. Du gaslighter bare så meget, Therese. Og jeg kan mærke, at jeg har brug for min amatyrskrydstab, der beroliger nervesystemet. Ej, ved I hvad, kvinder? Nu tager vi lige hinanden i hænderne en gang. Og så dig, Therese. Og så mærker vi lige strømningerne fra den her kvindelige energi. Sig, I'm a powerful woman. I'm a powerful woman. Ej, Therese, hvad sker der? Din energi er seriøst helt off i dag. Det ved jeg ikke. Det er bare så træt, der er bare så meget. Ej, undskyld, Therese, men nu har man stadig ikke tale frisbee. Ej, helt seriøst. Jeg arbejder dag og nat for jeres skyld. Seriøst, jeg arbejder over 50 timer om ugen. Har du arbejdet alle ugens dage? Selv fredag. Ved I hvad? Fuck jeres flade frisbee. Fuck jeres flade struktur. Fuck jeres flade røv. Du skal ikke have og sagde du lige fuck som i Josefine fuck? Ikke nævnes navn. Okay, nu kan det være nok. Og mange synes, Therese skal ud af partiet. Så der er en, der vil flertal, Therese. Du er ude. Fint. Hils Lars Bøje og de andre dyreplagere, din fede kro.
vil mere yde, den bedste yde. Men jeg vil hellere med i koret, I vil ligesom mig som en sang. Jeg vil mere yde, den bedste yde. Så du kan ikke synge, du vil hellere holde dig til det keyboard. Jeg vil bare så gerne synge en sang. Tror du det er en god idé? Vil du ikke have set det komme? Jeg så det ikke komme. Men hvad skal jeg sige af mig måske? Vi er mere end byer, det bedste i byer. Men jeg vil hellere med i koret. Jeg vil ligesom mig synge en sang. Vi er mere end byer, det bedste i byer. Men så du kan ikke synge, du vil hellere holde dig til det keyboard. Du skal blive i bandet, bliv nu i bandet, og så styrer jeg mit kor. Du skal blive i bandet, bliv nu i bandet, før jeg ringer til din mor. Jeg ved, jeg bliver den bedste i byen, og så hører til i bandet. Min ven kan komme i savn, så vi hedder øer. Vi kommer i lyden, vi bliver ude. Vi skal nok opføre os helt ud af. Velkommen til Løvens Hule. Aftens løver er Jesper Buch, Mia Wagner og Jakob Risgaard. Hej løver. Vi er Danmarks største fredagsbar. Og idrætsdag. Og vi vil gerne sælge 25% af vores virksomhed for en fjerdedel af en Johnson-koncert og 3 Red Bull-telte. Den værdiansættelse er jo helt på munden. Det der, det er ikke noget 12-tal i iværksætteri. Altså undskyld, så det er både en idrætsdag og en fredagsbar. Du hørte helt rigtigt. Men folk har vist mest hørt om fredagsbarsdelen. Men kan I lige prøve at uddybe lidt i forhold til jeres koncept? Ja, vi bygger hele arbejdskraften på frivillige. Hold op, det lyder meget imponerende. Hvordan går det så med det? Ad helvede til. Billetterne koster kun 70 kroner, så det giver slet ingen mening at arbejde 4 timer for dem. Undskyld, hvad er det, jeg har taget med til os her i dag? Det smager fandme godt. Jeg er glad for, at du spørger. Det er vores helt egen specialitet. En vodka Red Bull med regnvand i. Jesper, du kan slet ikke tåle energidrik. Jeg lige kom med nogle tal på bordet. Altså, hvor meget har I solgt for indtil videre? Vi sælger 20.000 billetter hvert år. Det er alt for meget. Området er alt for småt, så folk står i kø i timevis for at få vores produkt. Hvad så med, at man hævede prisen og udvidede området? Nej. Vores koncept er tænkt mere som mouth to mouth. I takt med, at folk får dårlige oplevelser, vil færre efterspørge billetter. Nu er jeg nordjyde. Så hvordan har I de ting, jeg skal lære op herfra? Skal lære op? Det skal vi slet ikke. Planen er at skal lære ned. Færre kunstnere, færre kunstnere. Det er vejen frem. Johnson, way too big. Vi tænkte Rasmus Nøhr. Rasmus Nøhr? Okay. Af den grund, så er jeg ude. Jeg kan så godt lide jeres energi, så jeg vil gerne give et bud. Jeg sørger for, at vi udvider området til de 20.000. Til gengæld modtager jeg 10% af virksomheden. Hvad siger I til det? Jeg har så holdt af kæft med det CBS-sprog der. Luk du røven, Jesper! Jeg skal sige dig nu. Så stopper vi. Okay, vi har et modbud. Ja. Til
dig, Jesper Buch. Hvad siger du til, at du får 20% af virksomheden, og så er du frivillig til det Danmarks største? Jeg gør sgu ikke noget gratis. Jeg er fandme interesseret. Fortæl mig om jeres konkurrenter. Vores eneste konkurrent er kapsejladsen. Her sidder man i 16 timer med en håndlunken øl for at høre folk sejle 5 meter. Ja, der er nogle grundlæggende udfordringer som os. De er alt for overvurderet. Og lad mig fortælle dig, folk der deltager i nøgenløbet er ikke folk, du har lyst til at kigge på. Gutter. I kommer slet ikke ind med den energi, jeg vil se, og jeg investerer. Jeg har bygget sgu ikke Just Eat på bunden. Jeg kom ind og være lidt nervøs og snakke om, at jeg skal lære ned. Der skal være koldt canvas. Da jeg skal i Caminoen, der var sgu ikke nogen, der var frivillige. Det var kun tørre tæsk og styre i benene. Smag døren ind. Never fucking taste. Og lad være med at tale til vestsprog. Konkurrenter! Sig fuck til konkurrenterne og kiks for mig af! Jesper, sæt dig ned og hold din kæft. Hvad er det egentlig, jeg bruger for at flyve os hen til? Jo, ser du. Vi har allerede et dårligt koncept. Aflyste koncerter. Og lortevejr. Så det vi gerne vil have jeres hjælp til løber, det er at gå konkurs. Konkurs? Det er fandme ikke det bedste sprog. Det er goddamn innovation, det der. Det kan ikke alt. Flyvespark! Jeg er inde. Ja, hej Troels. Hej, det er Mia. Ved du hvad, jeg har sgu bestemt mig. Jeg vil gerne have den ministerpost alligevel. Tak. Men min pose mel var ikke hemmelig.
Okay, skal vi ikke til sig? Før jeg går, så vil jeg gerne melde. Jeg vil gerne tage nogle billeder af jer. Jeg er sikker på, at det er en god idé. Ja, det er en pissegod idé. Jeg vil gerne tage nogle billeder af jer. Og jeg synes, I alle sammen skal smide tøjet for mig. Sgu da ikke dig, boy. Sæt dig ned i klamme svin. Har vi egentlig ikke været mødt til hinanden før? Jeg giver en drink i baren bagefter, så kan lære mig ordentligt at kende. Ups, jeg gjorde det mod min ven, blev vist. Det kan selv, jeg slipper det, det kunne stå her. Men det blive min. Og det bliver aldrig bedre. Ups, jeg smager væk. Men det gør for mig, så det gør du det. Og det gør det, ups, jeg skriver hjem til hele. Det er bare fordi Claus klinger
længere meget af heteroseksuelle privilegieblind hvid cis-mand. Hvad? En privilegieblind hvid tidsmand? Julemand, du følger slet ikke med. Og så skal vi snakke om din produktionskæde. Altså mine nisser? Sagde du seriøst lige N-ordet? Det hedder personer med nissevækst. Julemand, kig op. Jamen, de skal jo pakke mine gaver og mit kul. Kul? Sort energi equals, at du ikke når dine corporate social responsibility målsætninger. Og det fører os jo meget apropos til din nye klima/bæredygtighedsstrategi. Vi kalder den Et grønnere Grønland. Denne kan opsummeres i 3 hovedpointer. B. Bæredygtig rensdyr. O. Olie er aflyst. L. Lønstigninger til personer med nissevækst. Vi kalder det en boldstrategi. Sagde du. Boldstrategi. Jeg må hellere lige skrive dig på slemmelisten. Undskyld, er det en liste med alle børns navne? Nej. Det kan du jo ikke. Det er totalt imod GDPR. Altså, vi dealer allerede med, at du årligt bryder ind i folks hjem, og at din lille mistelten, den indbyder til kys uden samtykke. Men det her, det er du. Julemand, du er aflyst. Vi bliver nødt til at finde en, der er mere likeable. Lad os finde Philip Faber. Kevins optagelsesprøve i Umbi nummer 31. Kevin, for at bevise dit værd, må du drikkes blod. Blodus! Jeg har en meget unik blodtype. Jeg må ikke bare lige blive blandet. Hvis du ikke vil drikke blod, så må du spise et svinehjerte. Horcum testicolorum. Jeg er Victor. Kevin. Så må du jo hakke en seers. Expelliarmus. Fandme ikke lyve. Hvad kan jeg sang? Vi er hyperkonatiske psykopater. Nu kæft, Kevin! Så må vi jo springe første del af optagelsesprøven over en gang til.
Kan du så i det mindste vinde kapsejladsen for os, så den lige kan slå de forbandede ingeniører? Jeg kan ikke tåle vand. Men I kan slå ingeniørerne ihjel. Men, fortsæt. Hjemme på mit værelse har jeg længe eksperimenteret på et ganske ægte supervåben. Morten Supremum. I ugevis har jeg ladet min forældres kat slikke på mit gaming-tastatur. Nørder min Supremum. Og for hver dag, der går, begynder den i højere grad at udvise terminale symptomer. Mortum. Inden længe kan vi udvinde mit katteekstrat og sprede en dødelig epidemi på hele ingeniørstudiet. Okay, what the fuck, Kevin? Det vi gør. Fedt, men den er slet ikke klar endnu. Hvad skal vi så bruge dig til? Jamen, højjungbilet. Jeg har virkelig bare haft en lortemåned. Bogstaveligt talt. Jeg fik det underste frokosttilbud fra Mimis Delikatesse. Men jeg har jo hentet sig selv lige siden. Jeg har haft galopperende rectum explodum. Præcis. Jeg var død nær. Døden? Jamen Kevin, det er jo genialt. Hvad? Vi giver alle ingeniørerne ruller fra memes til deres næste fredagsbar. Og så er det ude med dem. Du er kraftedeme optaget. Sådan! Hvad med den hippokratiske ed? Ja, fuck den hippokratiske ed. Det er kapsejlads, det handler om. Det står over liv over død. Død over Futtemand! Morten Fundamentus! Med til delikatesse. Klokken nu 3 minutter og 37 sekunder i 4. Derfor stiger jeg alle sammen ind og hente en øl. Ja! Eller en sodavand, for husk at det også er sejt at sige nej. Ja. Men det tager os videre.
Vores meningsmålinger er helt til hundene. Slap du af med det. Jeg er klaret meget værd for dig. Husk på, at du slår hele erhverv ihjel, og du står stadig med magten. Jeg tager simpelthen ikke imod råd for en, der var ved at blive væltet på grund af et par underbukser. Hvad tænker du, Jacob? Gud. Ro på med det. Bare husk på alt det, vi allerede har fået gennemført. I november på Marienborg, jeg husker som det var i går. En rød regering I har spået, men se nu her hvad I har fået. Ja, se nu her hvad vi har fået. Vi kalder den SVM. Vi tager jeres store bededag. Her din ven i dag. Ja, jeg læser skal du ikke tage dig af. Ja, 20 milliarder indtil valget i flertallet. Fuldkommen uden abonnement. Hvad er det der SVM? Krisetider er vor fest. Ejendomsvurdering er, hvor vi er bedst. Dit skur er 4 milliarder værd. Betaler finansierer vores herre. Ja, vi skal finansiere en her. For jeg skal være generalsekretær. Det er simpelthen alt for stærkt for mig. Jeg sætter mig ned. Troels! Kom her! Vi tager jeres store bededag, for klima bliver der intet af. Jeres fremtid bare skal I ikke tage af. 20 milliarder indtil valget i flertallet. Fuldkommen imod abonnement. Regeringen er SVM. Vi sagde godt nok, I ikke har råd, men skattelettelser har I fået. Sygeplejerskers løn stiger officielt, så længe I vil arbejde jer selv ihjel. I skal bare arbejde jer selv ihjel. Farvel til den danske model. Jeg er klar igen. Jakob, er du nu helt sikker på, at du er klar igen? Nej, jeg gør ikke. Troels! Ind igen! Vi tager jeres store bededag, og køber cigaretter i snart af. Jakob, han gik ned med stress, og nu er han død af. 20 milliarder indtil valget i flertallet. Fuldkommen imod abonnement. Regeringen er SVM.
ved ingeniørerne. Nej! Hvad er der sket? Det ryger ud af alle ender derovre. Og rygterne går på, at det er medicinerne, som har forgiftet dem. Jeg kan du godt lide de der mediciner, piger, du. 1, 2, 3, 4. Stop! Hvis du kan lide mediciner, piger med store bryster. Bryster. Hold. Hvad fanden er det, I laver? Hvis I skal lave podcast på DR, så skal det være meget bedre end det her. Producer Per. Og Kai, så hvornår er du blevet så fucking ulækker? Producer Per. Der er der ikke noget galt i at kigge på smukke unge pigebørn, er der? Bare se på Philip Faber. Han er blevet julemand. Ad, Kai. Men producer Per, folk de elsker os jo. Ja, det kan slet ikke hamle op i John Tillerman. Og så er det næste dyr for os. Først så tager jeg til Rusland, så var jeg uklar med verdenen for kampsejladsen. Og alle ved, skal du godt have Mimis Aarhus mest suspekte spisested. Ved I hvad? I er fandme fyret! Og finde en kop kaffe. Canada og Indien. Jeg har lagt mærke til, at I står med at lege sammen. Vi leger altså ikke. Vi hænger ud. Og jeg gider bare overhovedet ikke hænge ud med Indien længere. Okay. Hænger ud. Men de plejede jo ellers at være så gode venner. Hvad er der dog sket? Canada, det var hende, der startede det. Det var dig, der startede det. Du slog en af mine diplomater ihjel. Det synes jeg bare lige resten af klassen skulle vide. Det passer overhovedet ikke, og det har du overhovedet ikke nogen beviser på. Så jeg synes faktisk, det er mega nederen, at du går og spreder sådan nogle rygter om mig til resten af klassen. Det var gruppen. Jeg vil have mine diplomater tilbage. Så vil jeg også have mine diplomater tilbage. Rolig, venner. Nu tror jeg lige, vi prøver at sætte os ned på numsen igen. Hårde, Storbritannien. Det så jeg vist godt, det der. Kan du så lægge den totempæl tilbage i Canadas taske? Men jeg troede, det var min. Vi har jo snakket om det her, Storbritannien. De andre synes bare overhovedet ikke, det er særlig sjovt, når du går og stjæler deres nationale klenodier. Okay, så. Jeg vil jo bare passe på. Okay, men Arne. Hvad med min skulptur, som Storbritannien tog? Denne her, den har faktisk været min. Rigtig længe. Nej, for jeg har resten af samlingen, og jeg mangler bare den der. Næhæ. Ikke meget. Næhæ. Du kan få den tilbage, når du har tilbagebetalt din gæld. Piger skal dig, der gør overhovedet ikke gider lege, men at hænge ud med EU længere. Du skal nok slet ikke nævne EU. Ja, EU har været et tilbagevendende problem på vores pigemøder. Men jeg troede egentlig, vi havde lagt det bag os, Tyskland. Du føler dig måske stadig såret. Genau.
pænt om Frankrig, nu når hun ikke kunne være her på grund af bedbox. Hvorfor skulle du have sådan en backstabbing breasted bitch? Hov. Kan du huske, da vi snakkede om konstruktivt sprogbrug? Jeg tror lige, vi prøver at lukke den her. Hvad med dig, USA? Du har været så stille i dag. Det plejer du ellers ikke at være. Det er ikke noget. Er du sikker? Du ligner ellers en, der har nogle interne strider. Det er fint. Jeg køber også en helt standard normal polarisering. USA er ked af det, fordi hendes statssystem er ved at bryde sammen, og de alle sammen er virkelig dumme, og de var meget smartere, dengang de var med i det britiske imperium. Det var I faktisk alle sammen. Det sagde du bare ikke! Det er så cringe, når du prøver at indtage verdensherredømmet. Bare i Tyskland. De andre synes bare overhovedet ikke, det er særlig sejt, når du går og koloniserer dem. Ej, ikke igen, Rusland. Det er jeg lige nødt til at få stoppet ved mig. Vi ses til sløjt. Vi er færdige, det lover jeg.
får en chance til. Skal det fandme også være en banger? Skinner uden lys. Jeg var ærlig, den vestlige. Nu du først når jeg er færdig. Ryger på det gas, jeg tanker. Politiet, de kan stadig ikke fange mig. Emilia er ild. Jeg så i flammer, polo alting. Hestekræfter, du kan ikke fryse mig. For jeg er allerede i. Til sidst, men overhovedet ikke mindst, vil vi
vil gerne sige tak til jer, publikum. I har været fantastiske. Tak for det.